Det er den sidste dag i vores mødekampagne i Guldminebyen, Kakola. Og i løbet af denne uge er tusindvis af mennesker blevet frelst. Og lige nu så falder Guds hånd og Guds kraft over en masse mennesker, som står herude. Dæmoner farer ud af mennesker under høje råb og høje skrig. Nøjagtigt sådan, som vi læser i evangelierne. Jesus han er den samme i dag, som han altid har været. I denne uge har vi set blinde for deres syn, døve deres hørelse, lamme og krøblinger rejser og gået. Mirakler har fundet sted. Og det største af alt, tusindvis af mennesker er blevet frelst. Denne by er aldrig den samme igen. Hans kraft er virksom i dag. Det er en fantastisk tid at leve i. Og jeg vil benytte anledningen til at takke dig, fordi du er med at bede for os og støtte os økonomisk, så vi kan bringe evangeliet ud til skarne. Må Gud velsigne dig folk. What you see here is a new building of New Life Academy Secondary School in Arusha, Tanzania, which will open up in January 2013. We want to say thank you to Finland who made this possible. It's like a dream come true to us. We all know how important it is with education. It's a way out of poverty and it's a way to better life. It's a way to better health, and that's why we love to give all these children an education and have them in the school and have them in our hearts. Her i vores landsby Olasiva har vi store problemer med vand. Men nu er vi så glade og taknemmelige for alle jer, som har hjulpet os, så vi kunne bore efter vand. Borepumpen er sat ned, og Grundfos har hjulpet os utrolig meget. Og lige nu, som I kan se, så er vi ved at bygge vores vandtank, et vandtårn, og vi har solceller, som kommer, og vi skal bringe ind elektricitet, og snart vi har den power, som der skal til for vandet op, så vandet bliver distribueret ud til befolkningen. For vort legeme er det nødvendigt med vand, men også for vort åndelige liv er det nødvendigt med vand. Derfor tak til jer alle sammen, som har hjulpet os. Jesus han sagde, at når vi forkynder evangeliet, så vil de medfølgende tegn komme. Det betyder, at de blinde får deres syn, de døve deres hørelse, de stumme taler, og de lamme og krøblinger, de rejser sig og går. Jeg tæller med kraft til at oprejse de døde. Vi behøver, når vi går ud og forkynder evangeliet, at denne kraft er med os. Derfor betyder det utrolig meget for os, at I er med først og fremmest at bede for os. Vi er frontlinjen, og det er kampfuldt. Men når vi ved, at I er med og beder for os, så giver det os styrke og frimodighed. Dernæst, så kan vi ikke gøre det uden økonomisk støtte. Derfor vil vi takke jer alle sammen for hver eneste øre, hver eneste krone, som I har givet og fremdeles giver til vores arbejde. Den her krykke er fra en mand, som ikke kunne gå, som var krøbling. Han springer i dag omkring, og han er så taknemmelig, fordi at vi forkyndte evangeliet. Tak fordi I er med os.